landets arbejdsløse, sløve, tøse, dogne, fløse, de skal ud af deres kuvøse og i gang. Folk kan komme lige fra gaden, få sat hår og glad facaden, og så kører i balladen rundt og rundt. Bare man skal tude, man skal grine, man skal bare lade blokman svine. Alle til os afsalina et sekund. Vi lever i en verden, der bliver mere og mere sart. Både pukkelval og mennesket er snart en truet art. Går man udenfor i dag, så skal man bruge faktor 40. Og skulle solen komme frem, så skal man straks gå hjem og smøre. Men God aften, og hvor var det godt, I kom. Det var sandelig også på tide og i sidste øjeblik, for sådan der kan I da ikke gå rundt og have det, var? Hvor længe har det stået på? Nu skal I endelig bare tale helt frit og lade, som om jeg ikke er her. For jeg er jeres personlige coach. Jeg er den lille rødhætte, og jeg skal hen til min meget syge bedstemor. haha, lille rødhætte, nu kommer jeg og æder dig. så op med humøret! Hurra, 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 for det de andre klippet fra. For det er svært at være sjov, når ingen sjov man har. Men takket være fra klip er vi blevet et vakkert par. Og det er vi to glade for. Hurra, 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 ja! Vores verden er der ikke plads til mænd. Bare vi klarer så meget bedre uden kæld. Hvad ser I? Det var noget med nogle forældre, der ikke kan styre deres børn. Jeg hørte slet ikke, du kom hjem, Heidi. Hvad? Jeg siger, jeg hørte ikke, at Heidi kom hjem. Er Heidi kommet hjem? Ja, jeg står lige her. For der gik ikke længe før jeg slog ud og kastede op og fik ondt i hovedet og kramper i min krop. Ja, min tunge blev dobbelt for stor. Hvis du har fået Memme til at komme og synge en festsang, så du også have Memme til at komme og gøre det næste gang. Hold kæft, mand. Jamen, I skal bare ringe til Memme, hvis I skal bruge sådan noget, okay? Så kommer jeg og synger den sang for jer, okay? Når jeg bliver gammel, ja, så vil jeg sidde på en bænk, der hvor hatten slår ind over mulden, ja. Ja, jeg synes jo bare, vi skal tage os i agt for Willy Søvndal. Hvem kaldte? Det var der ingen, der gjorde. Jeg var Venstres mest utæmmelige fugl. Skrabbet op så meget jeg ville. Nu er jeg blevet ganske stille. Og det hele startede sidste år før jul. Der er bare ikke råd til nogle bøger, de kan læse i. Og kopimaskinen er i stykker og for dyr at sætte i stand. Ja, det hele falder fra hinanden, og jeg har det lige sådan. Ja. Vi er demente, hjernen bankerot. Det med bekendte er en saga blot. Den dag, da vi blev gift, babe, var det hele fryd og gammel. Og uden for kirken hjalp du mig med at feje risene sammen. Vi holdt honeymoon på vandrehjem. 2 dage i lavsæson. Og jeg ved, jeg gav dig en ispind, for jeg gemmer stadig bongen. Og denne taburet i hvor, Ejgil? Hvor, Ejgil? Jamen der, hvor den plejer at stå, Gud fader bevares, det ved du da godt. Hæm for helvede. Målet var at smile. Giv folk fred og hvile. Køle deres pander med en kærlig hånd. Læg et drop forsigtigt og tal om noget vigtigt.